alle dem, der er kommet, de lige rækker hånden op, så jeg kan lige få et klart og tydeligt blik, og om vi kommer. Det ser egentlig meget fint ud. Relativt fint fremmøde, det er godt. Men vi krydstjekker lige, om der er nogen af jer, der med sikkerhed ved, at I ikke er kommet endnu. Så skal vi lige se, hvem det er. Det er en af lærerne, det er ikke så godt, så skal vi ringe efter en vikar. Og hvem synes, at det her med at række hånden op, nu er det ærligt talt ved at være nok nu. Nu må der godt snart komme noget cirkus. Der er jeg alligevel glad for at se så forholdsvis mange hænder. Det er ikke så længe siden, jeg stod i Hobro og stillede det samme spørgsmål, og der var ikke en, der havde hånden op. Mine damer og herrer, jeg hedder Søren. Jeg kommer fra noget, der hedder Det Flyvende Kuffertcirkus, så jeg vil gerne lige starte med at sige tak til jer, der sidder herude på stolerækkerne. Tak for lån af jeres børn. Jeg har været her i alt 3 dage her på Hannes skole. Det har været en meget stor fornøjelse. Skolens modeste dreng, mine damer og herrer. Endnu en kombinationsøvelse, stylter og hulehopring, mine damer og herrer. Det er nemlig Lasse, han er udbryderkonge. En udbryderkonge, det betyder, at man kan bryde ud af hvad som helst. Lasse, han har brudt ud af utallige vuggestuer og børnehaver, heldagsskoler og ungdomspensioner, hvor ondskabsfulde lærere og pædagoger søgte at holde ham indespærret. Han startede sin karriere med at bryde ud af sin mors mave, og siden har han brudt ud af stort set hvad som helst. Han vil give eksempel på sin fantastiske evne som udbryderkonge nu, ved først og fremmest at blive bundet med håndjern. Og lidt op og lidt ned, helt op til skuldrene heroppe, sådan her, så han ikke render nogen steder. 9, 8, 7, 6, 5. Værsgo, mine damer og herrer. Og så, mine damer og herrer, så kommer vi til afslutningen af det her nummer. Er I klar? Diabloen er i gang, mine damer og herrer. Og 3, 2, 2,5, 1, og høble! Skal vi se. Først så skal vi lige se slangemenneskerne her. Den. Og sådan, og begge arme og begge hoveder igennem den sidste ring. Værsgo. Slangemenneskerne, mine damer og herrer, nu med blæ på. Og 1, 2, 3. Sådan. Bækkerne.
I tror det næppe, men det er det. Ja. Og I skal se, de har lavet et lille program, hvor de vil vise, hvor stærkt de er, og hvor tunge vægte de kan løfte. Og derfor vil lige 4 af skolens næststærkeste børn, næststærkeste børn, de bærer lige ind her. Hvis I lige kan få båret ind. Og der taler om 2 store, massive vægtklodser her. Ja, og hver klods har på den ene side 100 kilo, på den anden side 1000 kilo. Så derfor så giver det i alt 1100 kilo, mine damer og herrer, som disse 2 drenge nu hver vil løfte. Værsgo til Tobias og mig. Hop. Ja, ikke siger I så. Men ikke nok med det, mine damer og herrer. Tusind mere. Mine damer og herrer, løfte begge vægtstænger på én gang. I alt 2.200 kilo, mine damer og herrer. 2.200 kilo i strakt arm. Det er som Ceciline, hun lige pakker ud nu her. Vaskeægte glasskår. Og det der så skal ske, det er, at vi skal se Freja ligge ned i det her glasskår. Vi skal lige have det der hår til side, så man kan se, det er ikke det, du ligger på. Simpelthen bare vaskeægte skuldre ned i glasskårene her. Ja. Lige ned i glasskårene, hvor Ceciline, hun pakker den her nyindkøbte seng ind. Jeg har været en tur i IKEA, men altså ikke IKEA i Aalborg. Det var IKEA i Punjab. I kan se, der sidder nogen herovre. Der sidder i hvert fald en herre, der godt kunne se ud, som om han har forstand på søm her. Der sidder faktisk 2 herrer her. Prøv lige at tjekke en gang. Er vi enige om, at det er ægte søm her? Den er god nok, ja. Tilbage. Ja. Værsgo, mine damer her. Og endnu en gang, så tager vi lige Cecilines 104 kilo op på maven og brystet her. Værsgo, mine damer og herrer. Det er, mine damer og herrer, sværkassen. Sværkassen her. Og den hedder ikke sværkassen, fordi den er specielt svær. Den hedder sværkassen, fordi at det er en kasse, man putter svær i. Men man putter ikke bare svær i den, man putter også børn ind i den. Og i dag, der vil vi putte Ceciline ind i den her kasse. Og Ceciline, jeg skal lige spørge dig nu, der er det kommet. Har du familie herude i dag? Hvor sidder de henne? Lige der. Kan I lige vinke farvel til Ceciline? Ja. Det har været hyggeligt at kende hende, ikke også? Ja. Godt. Vi lukker lige ind til her. Lærke, hun putter nu et sværd ind igennem Cecilines venstre knæ. Godt. Det gik jo meget godt. Det tredje sværd, det går ind igennem det her hul og kommer til at gennembore Cecilines mave. Navneoptegne navlen. Kommer ud om på ryggen som sådan en slags flaskesvær. Vi tager lige og drejer kassen, fordi der kan godt være nogen af der sidder og sikkert, ja, men de svær, de går jo ikke hele vejen igennem. Så derfor så vender vi den lige, så I kan se, at de er faktisk gået hele vejen igennem. Igennem det her hul,
ned igennem Cecilines kranium, ned og finde spiserøret, videre ned i mavesækken, og så til sidst at komme ud af... Eller, det er faktisk lidt lige meget, hvor det egentlig kommer ud af. Det var lige her. Sådan. Værsgo, mine damer og herrer. Og så skal vi lige kigge ind. Har vi flere numre? Værsgo, mine damer og herrer. Ja, så har vi bare fået alle akrobaterne op her. Ja, værsgo, der kommer de. Artist elimination. For nu, mine damer og herrer. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance.